Dum, jeg er træt af at bo i det her land. Indrøm nu, at du har taget de penge. Det bliver desværre ikke i aften, dreng. Aldrig sig, at du kan relatere til, hvordan det er at være en af os. Fuck dig, Hassan. Hvad sagde du? Hvorfor den væk fra bar. Hvor skal de hen? Har I ikke set reklamen? Mit navn er Erkan Mosk, og jeg har købt Bornholm. Og forvandlet den til middelister ferieparadis. Kun og Shababs. Og hvor der aldrig er racism. Øen åbner nu! Det bitter om den der film Titanic. Barbe Perker. Ses, Danmark! Jeg tror altså, det kun er for Shababs. Ja, præcis! Jeg er på vej! Hør bare, jeg stop! Herr Mosk har sagt, ingen dansker! Ja, skatterborger! Min bror kan jo ikke hygge sig uden mig! Jeg har aldrig hygget mig så meget i mit liv! Skal have lukket den grænse! Så de ikke kommer rendende igen, når de savner deres bistandshjælp. Shabholm er en fælles, Shababs. Politikerne derhjemme vil sørge for, at vi aldrig kan komme tilbage igen. Lad mig være din turguide i den nu, jeg ved. Kom væk. Vi ses nu! Kom lige nu, mig, Mås. Vi må stand derhen og redde vores brødre og søster, før de lukker grænsen. Der er en dansker på øen! Vent! På skala fra 1 til 10, brormand. Hvor hvid var han? Han var helt hvid, brormand! Om lidt er I færdige her! Alle sammen!